blevet ejendomsmægler? Det er jeg, fordi jeg synes, det er enormt interessant at få mødt en masse mennesker i løbet af min arbejdsdag. Og nå de mål, der bliver sat, som både kan være på kort sigt, at jeg skal have solgt et hus, men lige så meget også på lang sigt at nå de målsætninger, vi sætter os i vores butik her. Jeg gik ind i ejendomsmæglerbranchen, da jeg synes, at det er en utrolig spændende branche i det, at markedet bevæger sig meget ud for de markedsvilkår, vi ser ude i samfundet i Danmark, men også ude i verden. Det er et salg, der betyder rigtig meget for sælgerne, og det har stor værdi for køber, at de får en ordentlig service, og at de bliver orienteret igennem hele forløbet. Derudover synes jeg, det er rigtig fedt at hjælpe nogle mennesker videre og virkelig se, hvor glade de egentlig bliver for det.